Du kender Danmarks største virksomhed. AP Møller Mærsk. Men kender du også historien bag? Skibsrederen er den samlede fortælling om AP Møller Mærsk-koncernens historie gennem 5 generationer af slægten. Jeg kaldte mandskabet ind i kahytten, forklarede dem, hvorledes vores stilling var, læste et Guds ord og bad en bøn med dem. De stærkt forskriftsmæssige øjne, der nu er gængse, og jeg selv med, ville utvivlsomt betegne en sådan start som lidt sindig, ja næsten galmandsværk, men der var dog metode i galskaben. Ikke sjældent har jeg tænkt på min fars ord. Mærsk, ingen har lovet dig, at det ville blive let. At holde foretagendet på danske hænder, og at vi stadig værner om det, at det er velkonsolideret og et stærkt foretagende, der kan leve de næste 100 år, det er meget vigtigt. Det har altid handlet om, at vi skal drive nyttig virksomhed. Eneste bog af sin art, velskrevet bog om Danmarks største virksomhed, dybdegående indblik i Mærsk. En interessant bog, som jeg kun kan anbefale. Fantastisk indblik i, hvem Mærsk Mc-Kinney Møller var. 6 stjerner for den perfekte læseroplevelse. Køb bogen i boghandlen eller på www.skibsrederen.dk.